Jeg har siddet og redigeret hele dagen. Simpelthen begynder at blive mærkelig i hovedet, synes jeg. Jeg har behov for at komme ud og få noget luft i hvert fald. Så det er jeg på vej til. Jeg pakker tasken, og så ved jeg ikke lige, hvor jeg skal hen. Jeg havde bare behov for at komme ud, kunne jeg mærke. Så lige nu der er jeg på vej op til bussen for at tage den. Og så tror jeg, jeg tager den ind til byen. Så ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om der er noget, der har åbent lige nu. Det er fredag, så jeg ved ikke, hvor lang tid tænker åbent. Ikke støv på en skide lige nu. Nå, men skal jeg i hvert fald bare ud, fordi jeg er ved at blive sindssyg i hovedet af bare at sidde og arbejde på computeren. Ja, lad os se, hvor det fører os henad. Det er godt nok vildt, hvor meget man lader sig påvirke af for eksempel, ja, bare hvordan vejret er, at det regner lidt, eller om at man lader sig påvirke andre mennesker, altså sådan, hvordan de agerer og sådan noget, når man læser noget, og når der er sådan noget, der virkelig kan sætte ens pis i kog, og hvordan folk de, er over for en som menneske. Altså hvis der er nogen, der er over for mig, som enten jeg kender i virkeligheden, eller jeg snakker med, eller altså sådan, hvis de er nogle pikhoved over for mig, og hvor meget man egentlig lader sig påvirke, er det nogle gange. Og det er også det, der jeg sådan har i hvert fald altid prøvet sådan selv at gå efter, at man bare skal sige fuck det til alle dem, der er nogle pikhoveder. Jeg tænker ikke på folk, der skriver, der, hvis der er nogen, der sådan skriver direkte modbydeligt til din scene her på for eksempel YouTube og sådan noget. Men jeg tænker sådan, hvis folk man har en dialog med på en eller anden måde, altså hvis I forstår folk, man på en måde ja, kender, og så alligevel ikke kender, altså ja, det er forskelligt. Det er bare, jamen, jeg tænker bare på, hvis man har en dialog, og man for eksempel ikke bliver hørt, og man bliver frustreret over det, hvor meget det man lader sig gå på af det. Og det er det der, jeg prøver altid at huske mig på, at det skal man bare ikke. Altså, man skal bare, hvis der er en diskussion, eller en, et eller andet, man er i gang med, så skal man også bare huske at tænke på, at det for helvede lige meget hvad ikke er. Du er ikke død for helvede. Du er ikke ved at dø. Du skal kun virkelig gå det på, hvis du er i livsfar eller et eller andet. Så for virkelig at tage det til spidsen. Og det er selvfølgelig ikke sagt, at man godt kan være sur over ting, og man kan være frustreret over ting, der ikke går ens vej. Men man skal sgu bare nogle gange huske på, at så er det heller ikke værre. Altså, selvom at lige nu der er jeg frustreret over, at jeg ikke føler, at jeg fik lavet, altså fået lavet noget. Selvom jeg har fået lavet noget, altså jeg har fået klippet og sådan noget. Jeg føler bare ikke, at jeg har fået været ude og opleve noget. Og ja, altså, og så føler jeg bare sådan, at ja, at jeg har en eller anden nederen dag i dag, som jeg bare vil prøve at se, nu prøver jeg bare at se, om den kan vende ved at tage ind i til byen og kigger lidt rundt og sådan noget. Plus at jeg skal over til Jan her senere, når han har været til træning, og optage noget lyd, noget stemme, vokal til noget voiceover til den sketch, mig og Jørgen, vi har filmet. Så som dårlig Photoshop. Hvor er det dårligt lavet? Det er helt vildt. Jeg skal op på 4. Nå, det
det skulle jeg så ikke. Jeg siger at tage ind til byen og slappe af og sådan noget, så er det selvfølgelig ikke for at blive overvinklet af alle mulige små unger. Det er også en af grundene til, at jeg hader banegården og sådan noget, så nu har jeg sat mig her på taget. Eller ja, taget kalder man det, hvor der forhåbentlig ikke kommer nogen så mange. Men ja, jeg sidder så også op, fordi at den aftale, jeg har med Jan, det er først om en time, tror jeg, der er lidt over en time. Så ja, det er også derfor. Og så vil jeg jo gå ind ned til byen her lige om lidt. Men jeg ved ikke, om det er blå mandag. Det er det nok ikke, når det er fredag. Blå fredag? Er det blå fredag? Jeg ved det ikke. Der var i hvert fald mange unger hernede, da jeg kom ind på banegården. Men ja, banegården er også et sejt sted at hænge ud jo. Det har jeg heldigvis aldrig gjort. Men ja, jeg venter lidt på, at jeg skal mødes med Jan. Der går alligevel lige lidt tid. Så jeg vil lige nyde min Cool Cola og så mit GMO mad fra 7-Eleven. Så ja, vi tales ved. Fantastisk. Ikke at være sentimental nu, mand. Jeg skal over til Jan og hygge mig, mand. Han er altid grineren. Ikke mere grineren end mig, men han er ikke grineren. Hvad fanden siger den, mand? Det er hun jo. Er det til... Spørg Kasper. Eller? Nej, det er til min blog. Du skal bare sige et eller andet sjovt. Jeg kan ikke sige noget sjovt på kommando, Kasper. Fortæl en joke. Det var to evnesvage demente, der sad på en færge. Hmm. Og så siger den ene demente, skal jeg ikke gå op og hente en soft ice med krymmel til os begge to? Ja. Siger den anden demente. Jo, men det er altså meget vigtigt, at du husker krymmel. Jeg skal have krymmel på min, ellers så går jeg amok. Jeg er virkelig sur. Siger, ja, rolig, jeg skal nok huske det. Så går den ene demente op og for at købe det, og så kommer han tilbage med en grillkylling. Ja. Og så siger ham, den demente, der sidder og ventet, han siger, jeg vidste, du ville glemme pomfritterne. Joke. Fedt. Nå, det var den tur, vi Jan fik optaget det lyd, vi skulle have lavet, og så, ja, det var egentlig bare, det var meget hurtigt egentlig. Nu er klokken ved at være 8. Eller den er 8, og nu er jeg på vej hjem til, hvad hedder det, Freja, min datter, og Line, hvad hedder det, hendes mor, og så sover jeg der til i morgen, hvor vi skal, planen er, at vi skal i zoologisk have. Nu håber jeg ikke, at der er så mange mennesker, at det ikke er til at overkomme, men det må vi se på, det er i hvert fald planen. Så jeg vil gå i tidligt i seng også. Freja, hun, jeg tror allerede Freja sover, så det bliver nok også bare ind, redigere den her vlog for i dag, og så putte sove. Åh, mine øjne. Men i hvert fald tak, fordi I så med, og så ses vi i morgen. Hej ja! Eller ikke hej ja, vi ses. Hej!